Se lähti päälle. Det er også noget, der er kokser ud. Oi kummara. Ei ollutkaan. Piti huomata parempi olla näin. Vil du have tæppe med i købet? Det sagde jeg til Annika. Jeg sagde, Annika, du stod og kigge ned på. Jeg kan gerne gå godt. Det vil jeg gerne. Nå, ja, det er Ei näy tästä kulmaraja, ihan sama, ei haittaa mitään. Niin, että ei ole hirveästi, mutta näkyy tuolla maalilla. Näkyy. Maalaan. Ihan nautintoa auki, ei sitten mitään sunnuntai löytää. Ikke så I, der spiller her i skat. Er det ikke noget fældskold, det der? Jo, det tror jeg. Det lyder sådan. Det lyder sådan lidt. Ja, det er det. Jeg er ikke gået på den. Jeg er ikke gået på den. Nora, Oliver og Josefine, de er med her på Nordsjælland. Ja. Altså Mathias. Så går vi hen til linjerne. Ja, lidt den der ned, den her. Ja, det synes jeg. Antti. Jeg sidder og ned i den, Ihan mitä on. Emme ihan voi antaa mitä on. Antti, se pitäisi pystyä juoksemaan, kun se saisi lämpimäksi, se häviää se kipu. Nej. Nej. Og så Frederiks ansigt, den er der i. Ja, det er nødt til, fordi jeg skal have taget en i dag, og Troels. De skal have SOI, skal de ikke? 6 og så til halv 8. Så spurgte jeg så, om ikke jeg måtte tage den i morgen i stedet for, fordi det er så billigst, men der tager jeg så de andre drenge med. Så hvis vi spiller, så kan jeg så tage fra 12 til 4. Det var så ok, men det var bare altså spørgsmål. Jeg skal ned torsdag. Skal vi snakke på det over, vi skal tage konflikt? Nå, jeg har taget sådan en madtilsret i dag, fordi jeg kan godt have resten. Ja, så jeg kan godt huske. Jamen, jeg kunne godt se, at der ja. Men vi forsøgte, altså, ja, det ser vi. Altså, hun kan se, når der er kamp i morgen, så kan jeg være, der kommer og se.
Det er jo også sådan, at fortrængende skyld også, altså ligesom. Jeg synes ikke, de er store nok til at komme op på deres plads, og rende rundt alene. Nej, så gør det farligt. Så længe de får udleveret en trøje, så får de den over. Nej. Og altså, hvis de så har noget regntøj eller et eller andet, så må de ramme med. Altså, jeg har Rasmus regntøj. Kan det godt gå væk? Har du sådan et... Ja, vi har noget med til Har du sådan et... Folk trøjer sådan noget, skal jeg gøre noget for at glemme det, eller... Nej, det er bare en der... Jeg har poser. Jeg har simpelthen Det er det, jeg tænkte, om du havde gjort det. det har jeg gjort. Det har jeg gjort, jeg har holdt. Og Niklas, ja, det er også Jeg tænkte, at nu vil jeg spørge videre, om jeg skulle lige... Ja. Har jeg tænkt der? Skal jeg gå ned med dem, eller hvad? Nej, vi tager det herovre. Det var også lige en gang, det var det første, jeg jo lige billede, hvor bordene rundt, så tænkte jeg, Ligesom før, vi har sådan en sol. haft der billeder af den to. Nej, det er ikke så godt. Se, Daniel, jeg har også taget med. Kan du ikke også have en dem, så ser vi, om vi gider bruge dem. Men Ida, vi har noget med Belly. Ja, de ringer 10 gange for højt. Hvad var det nu? jeg skal lige høre ulægten. Hvornår skal de gå i Martin? Det er bare med, om kan vi nå at komme hjem med til at sko. Nej, for 6 år bare ud over bilen. Ja, han har kun Så Altså, et Martin, tror jeg først, vi har lige diskuteret lidt over, tror jeg først starter kl. 7 Men så vi nu, det er jo fint dreng, men så vi nu, der skal have lavet. Jamen, der starter til Jamen, der skal vi være på vej ind på stadion. Så du starter dernede fra kl. 7. Det er vanligt, så starter du den der er med. Det starter halv 8. Forventet halv 8. Så er vi først på stadion klokken. Okay, er sikkert ikke nogen, som har med pænt, ja. Det er op. Ja, det burde man. Ja, jeg er over omkring hans med, men han kan tage sko, så er det der i hvert fald med. Frøken, skal vi René? Det kan vi prøve ikke. Så er det altid prøve ikke. Jeg siger Line, så tænker jeg godt, så kigger vi med. Jeg havde faktisk skrevet det sms til ham, men så er der kommet en message på skulderen. Det er ikke det, jeg skal over i hjørnet her, faktisk. Det er også min. Kendt faktisk. Så vil jeg nemlig også gerne have mine grundbefrætter med. Det lå i min hilderhusen. Gør du mig, Christian? Det er min 21, så han har Nu er det spændende at have lidt højt. Kort på i havl og snæver. Det glemmer jeg aldrig, den dag. Det var godt nok vildt. Jeg tror, det er fint, det er græs. Så er det med sådan. Jeg siger. Kan du ikke lige køre med far hjem? Du skal nok også tage skolen med. Og jeg bliver her ved Niklas. Men vi vil huske, at vi kan tage på, at vi har sejlet lidt af her. Det er rigtig godt. Ej, det er ikke helt sygt. Ja, nok har vi den der pose der. Højre venstre side. Det er lige godt. Det er så det her ting, der er rigtig godt. Jamen det lyder det til, jeg skal. Det lyder til, jeg tror, jeg skal. Det skal jeg nok sørge for, at det kommer ind. Det er godt, ja. Så er det Frederiksen, de to der. Nej, den der. Den der, ja. Og det er en paraply. Og min paraply også derovre. Yes. Så tror jeg, vi er næsten styr på. Tanja, hvor mange år skal man have haft den, før det begynder at være på den måde der? Hvor er? Mange. Jeg har nået at se frem til så. Ja. Half an hour ago. Men det er de mange kommentatorer, kan du nok den? På finsk. Okay, but you're okay. So we can wait here a minute anyway. And then you're not going to be there for another. Det er de mor, der får ind, så det er vigtigt. Så er 1006. Vi har mad med til aftensmad. Kommer du også i? Og jeg har også godt sådan, at komme og spise. Det er godt fint. Ej, jeg behøver stå med Den er ikke våd, den tror jeg, han er god. Han har by over. Hvad er det?
så er vi. Det er 1. september. Ja, det vil vi gerne. Ja, det vil vi også gerne have. Okay. Skal du lægge med mig til? Er du sikker? Nej, så kom. Så kom da. Du siger, at du ikke er sikker? Vil du med mig? Nej. Er du sikker? Nej. Så må du komme med. Nej. Penkku ei nuis, Penkku. Ei nuissa Marialle, ne voi pelata. Det var jo kæft, det var der. Hyvä heitto oli. Betyder det det? Det kan man da høre. Det var ikke dårligt, sagde han. Skal vi hjem til Stine, eller hvad? Har du fået den? Nej, den må du få, Annika. Den skal sætte lidt nogle muskler i kroppen. Det er fordi, det er vist først sent. Så kan der Annika mod den. Jamen, det tror jeg først var halv 8, hvis vi det er ingen, der ved det. Nej, vi er også bare det. Kan man ikke gøre det? Ja, men næsten det er jo sådan ud. Hvis jeg skal, har du pakket dine ting? Hvis du pakker dine ting, så kan jeg lige spille med dig. Det spiller godt med at have altid. Du kan også bare ringe, så kan vi bringe det, så. Nu var det så lige at fortælle, at jeg ikke helt kunne huske, hvor det var, jeg havde til mit aften smørmadsnæk. Skal du have Hembers? Skal du have Hembers? Skal han sige det? Den er far kørt med. Den har bare taget med over. Ja, her. Nej, det har Susanne. Hun er gået, fordi hun blev rød. Og jeg har nogle chokoladekiks ud i bilen, og bare han kommer tilbage, så kan jeg se, at han skal tage dem op. Hyvä Penkku! Han er lige kørt hjem. Og han får noget tørt tøj. Nej, det har der ikke. Præcis. Ved I, hvad planen var med henhold til at spise de her? Ja. Og så kører I den selv derovre? Ja, jeg tror, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, de går sammen. Der er 2 ekstra pladser. Jeg går hjem og vi arbejder indtil. Nej, jeg er til at bruge jeg tror, de kører lige ned over til vores lige pas på tæppe, eller vil du have det med? Ja, jeg kan godt bruge det. Det går godt. Virkelig godt. Så er I nemmest at gå. Ja, det kan man nok. Ja, det kan man nok. Hvis du går
så kommer du jo på idræt. Ja, det er jo lidt godt. Ja, det tror jeg. Anna liike! Siger han det? Ja. Ja, jeg skal nok lade for, at han kommer tilbage. Ja. Det har Janne og Ulla lige hentet. Det er okay. Men jeg tror, Ulla hun har pakket dem i poser, og der står måske navn på dem. Ja, det var det. Ja, det er meget smart navn. Det er nok det der Ulla hele til. Det gør der. Hvordan vidste du det? Det havde vi også Det er fordi, jeg tilbyder... og vi er smakke. Ja, men det er super. Han ser lige her for oven her. Nummer 4. Det var nemt. Det var da et stort arbejde. Det er stort. Jeg først skulle navn på poserne og have det rigtige start. Ja, så er det jo nemt bare lige at gå hen og tage den. Det er jo mega fede briller, den her. Det har jeg slet ikke set. Er det Arjen, der er det? Ja, det er lige for nu. Jeg synes selv i alt. Ej, de var ikke grimme, men det var smart, den her også. Det er fordi, der var en lille havfrug på de gamle der den også. Jep. Ja, den har du også prøvet at se før. Og da vi var med, så var du aldrig været ikke kommet. Men måske var de jo gerne. Jo, dengang var mega stort. Undskyld. Ikke når der er sådan der her, men hvis der er solen skinner i morgen, så kan vi gå ned på vandet. Vi fik det godt nok fuldstændig sort til. Jeg tror min skole som er præcis så sort til, må hun have. Den er bare svær. Ja. Jo, hun sagde godt nok, at de skulle spille vej. Hun sagde godt nok, at de skulle spille vej. Hyvä tyttö! Du lille hønsemus. Jeg forstår meget, det må være en taktik til læge. Han skrev ord på, han skulle nok til pulsen med en kigge. Det var heldigt, hva'? Der var du sammen heldig. Det er der også. Oj, det er taget. Jamen, så var så heldig at være i Italien med mit arbejde. Der er jo 26. Hvor var jeg spurgt? Jeg var i København. Jamen, så er det måske der i maj måned også, så rendte det allerede ud i bikini ud af. Fordi det er sådan en bil, der er lidt. Det er snart, der lærer solen frem, så er det bare ud af.
Så går der her, så smider jeg. Ja. Så helt godt, så det fik jeg lige. Så lige sådan en uge der, den giver paraplyen, han skal. Hvad skal du? Skal jeg passe på dem med mere? Det er sådan noget, den er lige din telefon med, der er noget i bilen. Det er bare den. Niklas, det var bare, hvad du lavede, siden du fik hjernerystelse. Og så var der sådan en budstøb lige ved. Det direkte, så var der en budstøb, der var alle i, så gjorde det. Og så i badebassin, sådan at du er en af de der plastikting, der man har. Jeg skulle øve mig til Danekort i hovedstød. Nej, og så skete det. Så dyppede han lige fødderne, så har vi ikke, vi har ikke fået brugt her. Og der så var der lige lagt sådan et grønt af det der, og så jeg stod inde. Ja. Og 2 sekunder. Du dypper de fødderne, inden de går i badebassin. Ja, jeg ved ikke om det er kanten, han har ramt der, eller om det var fliserne, når han kom og så siger, hvorfor er det koldt? Jeg kunne ikke øse mig. Okay. Så kom han så der han havde noget sten eller noget, så jeg ved ikke, det har nok været fliserne. Ind og kom på skole, og så var bare, lidt på sig. Vi sidder lige en halv time anden, og så måtte vi bare ringe, for han blev vigtigt. Sådan noget lige at komme ud til, nej, det er godt til bagefter. Sådan noget lige at komme ud til den gamle badnakke, der er så skulle lidt fra byen, og så han tager der. Og det er tagen, der laver han bare. Den der er ned på græsset, så laver han der kastet op, og så var jeg med hende på kørsel, fordi der han er sådan en person lidt, når han er skidt af. Så vi var lige oppe på afdelingen lige op. Og så sad vi på hospitalet i 8 timer. Og en ny, der burde vi skal ud derfra. Det er stærkt nok, det er så. I 8 timer. Ja, de målte blodtryk og tog pulsen hver halve time. Men det så heldigvis fint ud, så alvorligt havde det heller ikke været, men han var noget omsorg. Hun havde spurgt ikke, Hvem er det der? Om hans, det er en time, han har fået indenfor. Jeg spurgte om hans fødselsdag, så det kunne han også svare på. Nej, så skal det så ikke også. Hvor gammel han var, det kunne han ikke huske, så siger han, hvad klasse skal du ud? Så kommer han. Så tøver han til lidt, så siger han, min klasse, siger han. Og det bliver så. Så gik han stærkt med at komme over på skadestuen. Og der blev han så heldig. Han sov bare, men de sagde, det var mig med alt, fordi de både over et slag, pludselig blev trækket og bange selv, ikke? Ja, så fik vi en her, men den er nok en fin, den er sikker. Det kan næsten se den lige her. Var det kun den første kamp, du går videre, eller hvad? Det er kun træningen. Han sagde, at han skulle lige slappe af her. Han lå jo og snakke damekop, lige snart han nogen der. Og så sagde sygepladsen, det må lægen simpelthen afgøre. Men de kunne ikke vække mig. Så lægen han sagde, at vi skulle springe over træningen i dag, og så måtte vi prøve lige så stille kampen i morgen, for det mindste du fik ondt i hovedet, og du svimmede, så skulle du ud. Og så var det slut for resten. Og hvis han nu fik ondt i hovedet, så skulle han ikke spille fodbold. Nej, ikke endnu. I morgen. Det er for farligt, hvis du får ondt i hovedet. Men hvor fløjte den? Nej, for søren, den var ikke. Der kan være alle de rønner. Så det er væk alle de andre. Hey, det der, jeg så den. En dalle, så får hun godt sige en dalle, så kan hun også have lidt. Så husk paraplyen, og far han er kørt hjem efter tørre sko og strømper til mig. Så var det lige, der var et kamera. Kommer du på tv? Gerne, når vi holder gerne med. Ja. Kunne du også lide? Hvor mange år er du egentlig? 4 år nu. Ari, 2-5 on pelattu!
Aha. Ja, du må prøve prinslæb, men der er faktisk noget en Simon Club Sommerland, der er nogle små vejen med Niklas. Vi skulle køre af med hans kammerat deroppe. Så tog vi lige på et time derinde. Det der med børnetur, det er super fint. Ja. Der er mange ting på tid. Hun vil jo alt det andet også. Ja, ja. Jeg vil det med højden. Ja. Jeg har nemlig også haft sådan et par stykker der. Jeg vil det hele. Ja. Så hver dag der er bare at tage med af de her mål, hvad de har vokset, og hvad kan man så prøve. Og når man er lidt lille, så ja. Ja, det har Niklas godt nok også stået med der. Vi har simpelthen haft høje termostøvler på alt muligt for at komme med i. Sådan højt så. Med i felten, ja. Det var mega vildt, det virkede. Du må tage den her, så kommer der med solen. Her er solen med. Nej. Skolten ham herovre også. Det er vist vores, ja. Vil du gerne have en tom? Hun er oppe i på bakken i tirsdags. Ja. Ej, kan du gå ned og samle den op? Den skal du gå ned og samle op, det er nogens. Og hun er oppe i det der børnefritfald. Det var simpelthen nice. Skreg sådan. Jeg skriver også, når jeg kommer til. Det fylder så meget i maven, og sådan har hun der altså også åbenbart. Det var fedt fald, som jeg må godt prøve det. Ja, du får jo fedt fald op på bakken, ikke også? Det måtte jeg godt sige. Og hvor? Og jeg skreg sådan her. Du synes bare, det var så sjovt? Ja. Ja. Og jeg griner også helt vildt. Ja, det gjorde det. Det gjorde det. Først når drengene har fået 6% af nogen tilbage. Det er drengenes. Der er to. Ja, det er drengenes. Så de skal have lov til at have det der også også. Tak for sådan en kamp dernede. Hvad? Nu er der kamp dernede. Skal vi gå ned og kigge kamp dernede? Nej, det skal vi ikke. Nede ved Niklas dernede. Ej, nu kommer solen. Ja. Vil du med ned? Vil du ikke med ned? Så kommer hun og kigger. Nej. Jeg vil gerne have set, at de spiller den med. Fordi så det der. Nej, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Jeg vil se, at den spiller med. Vil du med, eller vil du ikke med? Du må gå i bare tage derned. Vi skal have en lege, så vil jeg. Det er det ikke. Det er lige dernede, men vi lader skoene stå med.